Jamen, jeg står og tripper. Sommerfuglene, de flakser løs ind i maven her, så jeg vil meget gerne have, at der var telt op til 100% nu, og der var større sikkerhed, så det er spændende. Hvad tror du på den? Jamen, det ved jeg ikke rigtig, hvad jeg skal sige til, fordi jeg vil gerne se de tal der, ikke? En ting er, hvad jeg går og håber på og tror på, men noget andet er jo de faktiske forhold i jernindustrien, så jeg går og venter, men det er nogle lange minutter, det her. Jeg har jo stået herinde og spist EU-kage i dag, og vifter med EU-flaget. Hvor svært er det at være EU, super-EU-mand i dag? Det er svært. Det blæser derude. Altså, det er i strid modvind det her med grundlæggende at sige, at man tror på Europa og på det europæiske samarbejde. Der er meget skepsis derude, så det har været en hård valgkamp i forhold til at kæmpe for de principper og visioner, som vi nu har for det europæiske samarbejde. Det har været op ad bakke i mange sammenhæng, men det har omvendt også været en fantastisk valgkamp at føre, fordi vi virkelig har kæmpet for de principper, vi tror på. Så det har været sjovt, og det har været spændende, og det har været hårdt. Og nu, det lyder også, som om du er lidt skuffet over, måske de andre partier, at de ikke har... Ja, men det er også, fordi jeg synes, at ikke mindst Venstre og Konservative er løbet af pinden i forhold til, hvad de oprindeligt har ment om det europapolitiske. Så der synes jeg, man er løbet af pinden i forhold til at stå op for det europæiske samarbejde. Der synes jeg, at Radikale Venstre har stået ret alene i den her valgkamp. Og det har været en kamp, der har været sjov at tage, men den har også været hård.